começa a soltar. Except for me, I'm gonna eat four tomorrow. You screwed up, Porter. You come up on the stone age. Magnus, hvad er det for en mærkelig måde at spise pølpål på? Kan du ikke have den for tung, til du kan løfte den? Men ellers får jeg det, der klister på min finger jo. Nå, men det kan vi da bare vaske af bagefter. Nej. Hvad så med det flødebolle, du har på næsen?